Formålet med KUV-projektet er at undersøge, hvordan kunstnere fra meget forskellige kulturer og med meget, meget forskellige måder at arbejde på, hvordan de kan samles om et fælles værk og udvikle en universel fortælling, der både handler om den ene kultur og den anden kultur, men også handler om alle os andre. 整个吧，整个也没多久，10分钟，好吧？对，咱们走一遍再说。好 ，OK， so let's try it once and then we show it to the others. Men grunden til, at det er et, kan man sige, et KUV-projekt, hvor der så ligger nogle refleksioner indover, er, at der er en ydre omstændighed i den her arbejdsproces, der gør, at de her kunstnere ikke bare kan gøre det, de plejer. Fordi hele projektet er underlagt censur. Det vil sige, hele den ydre omstændighed, der præger vores samarbejde, er sådan set det, der også skaber fundamentet for vores KUV-projekt. Nemlig at undersøge, hvordan man arbejder under censur. Og hvordan man oversætter sit eget kunstneriske sprog til et sprog, der går igennem noget censur, uden at kompromittere den kunstneriske kerne i det. Men hele det kunstneriske udviklingsvirksomhed handler om at kigge på og prøve at analysere og reflektere over det møde, som jeg har sat op imellem kunstnere fra to vidt forskellige kulturer, der arbejder under to vidt forskellige omstændigheder. Hvordan de kan mødes om et projekt, og hvordan de kan i det projekt udkomme med en universel fortælling. Min egen rolle i workshoppen er at facilitere mødet. Jeg har inviteret nogle kunstnere til at arbejde sammen, fordi jeg tror, de har ved hinanden noget godt og kan noget sammen i al deres forskellighed. Så i det her kulturelle sammenstød, sammenstød af æstetik og sammenstød af arbejdsform og sammenstød af metoder og sammenstød af måder overhovedet at tænke på, der bliver min rolle at forsøge at facilitere det sammenstød. You want, like the powdered. Yes. Which? That one. The whole one, or just part? I think the first step is to talk to Zhang and explain specifically why, because I think he's a bit worried. So I think you have to be quite precise and let him to decide. Wasn't it quite nice to talk about, like we did yesterday, talk a little bit about what people have done and what we've seen, and then talk about tomorrow. So do it in those two. So we will take off the light. We turn off the light. Yeah. Turn off. So this is the scene, right? Yeah. Yeah. Wow. Can't move fast. 你快滚到河里去是吗？对，我操，这他妈太没安全了。 Because we'll just make it fit so that you're comfortable. 就是让你舒服，就是你舒服。OK。